Okay. I get them. Love, money, party. Love, money, party. We want love, money, party. For dig. Hvem starter? NASCAR, only you get me high, high again. Ikke mig. Vi gør det klar. Nej, ikke klar. Nej, du var sådan ekstra meget brun i ansigt, ekstra meget make-up og sådan. Jo, for jeg har også sådan. Okay, men hallo, vi skal også gøre det sammen med jer. Okay, vi skal alle skal have et eller andet, ikke også? Okay, det kan være, vi skulle tage det. Okay, så sætter vi på. Vi har sådan med godt så. Nu skal du se, altså. Jeg starter lige med, at... den er for mørk til den alligevel. Ej, det findes der ikke noget lys eller noget? Altså, jeg tror, lys, jeg har i hvert fald en lys. Jeg er sådan mørkere end jer, jo. Oh my god, jeg ligner lidt orange. Du gør altså meget, der er vist lidt. Undskyld, Emily. Det her bruger sådan en foundation fra L'Oréal Paris. Som er købt L'Oréal Paris. I Meta. Den er købt det meget. Og så bruger vi så den her. Og vi lægger den med bløde træk den samme vej hele tiden. Ikke noget med at købe frem og tilbage fra side til side. Simpelthen vælge en vej, hvor den hele tiden skal med. Ikke også? Og hvordan har vi haft det? Jeg laver på den anden side. She had a pretty face, but her hair was up in space. She needed to come back. Det er der fra i Shrek. Det er der, hvor jeg kan spille. Jeg tager en snus. Jeg tror, det er æslet og så kat, der synger. Bare sådan. Det der brunkræn, det lugter sådan noget. Fordi det lugter det lugter klovnecreme eller klovnecreme. Gør det? Color Tattoo, eller Maybelline Gas. Og den tager vi med fingrene. Og den putter vi op her. Ja, det gør. Held for alle gange. Det må du gerne. Det er ikke. Ej, hallo, jeg glæder mig allerede til. Eller en dag skulle til fest, så skal vi gøre det klar, så det kunne vi Det var ikke det, vi skal sige sådan her. Jeg har lagt det på. Ja, du skal gøre det pænt, det der flamme. Dollar store, that means I'm boss father. Speak though, I'm boss father. Home of a head and I'm all story. All eyes on you. Du der eyeliner på hende, ikke også? Ej, det kan vi ikke langt nok ned i. Du ser faktisk meget pænt ud. No party with us, 'cause we crazy, crazy, crazy. Hello, wherever you are you dancing on the Ej, se, der gik ikke noget galt. Men det ser stadig pænt. Det er meget. Okay, det er fedt, at jeg har røget i din pande. Okay. Den er faktisk ikke dårlig, den her, hvor du postede. Wait till I was 18, only saw colors on a TV screen. Skinny jeans and sunglasses, a fashion statement for the masses. What you do makes me sick, overhyped and generic. Shine, shine like the sun, spread you, want you, everyone. I ask you where people die. 09. Wow. I'd rather be with you up in the kitchen making ramen. You perfect how you are, not the type to hit the bar. Her idea of going hard, flipping through the DVR with a sweatpants, hair tied, chilling with no makeup on. Phones blowing up, friends are begging you to tag along. I think they're jealous if you ask me. They'll probably go out and get drunk just like last week. Screw your friends, you can go tell Brooke and Ashley that you don't need a glitz and glamour when you have me. 'Cause you ain't got nothing on but my tank and your undies, so get on. Hun skal have flere nuancer i sin øjenlåg. Hvad det her? One house, no shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that we don't wanna tell you about, no. Det kan vi sagtens. Det her, det er... Nej, det er den her. Det sang er bare over det hele. Den bliver irriterende. Fucking chillet længere end god. Var det hende, der vandt den anden lort? Det ser faktisk meget ud.
if you don't know, just put your hand on my heart. Put your hand. Vi skal lave dig til side. Jeg glæder mig meget. Ja, og har I også det der reklame for det der Fullway TV, hvor han er hos lægen, og på lægen han stikker den der på røven. Skal vi lige have på skal vi så tage en ny, når det er dig? Nej, skal vi? Nej, det er okay. Hvad for en er det her? Jeg skal lige have en elastik. Ja. Okay, jeg skal lige se der med hestehager. Nå ja! Better first, I met your mother, and on the drive back to my house, I told you. Bagefter så tænker jeg at bruge en bronzepuder, og det er bare en helt almindelig en fra H&M. Og hun gør en stor fejl, hende medhjælper. Hun gør både den vej og lidt der. Ej, hvad er det hun hedder hende der? Det er Madonna. Ja, det er det, det var. Ej, Madonna, hun er ikke død nu. Hun er sgu da 70 eller sådan noget. Hun er ikke ved at være færdig. Hvor er du dine fingre? Ja. Nå, du følte som en bøs. Nej, hun skal lige have den her på først, jo. Den der smørdems. Okay, så smørdemsen på. Jeg ligner sådan en sminkedukke. Don't be a stranger in my place. Please don't be a stranger in my place. Please don't be a stranger in my place. Yeah. What if I could be what you wanted me to be? Fuck, jeg ligner en dreng, hun er godt på. I've begun to sing too low. I said, oh. Wow, det bliver så fint. Skal jeg bare bruge... I've begun to sing too low. I said, oh. Ej, den her sang var jeg bange for. Only one for you. Nå, du er slet ikke noget med skarpe! Ej, ja, det må du gøre. Skandaløst! A couple rounds going down like water. Jeg kræver jeg bare stå. Lisa! Men nu ikke at se mine... Blue as the sky, sunburned and lonely. Jeg føler mig som en... Op, kig op, blæ. Jeg er så ærgerligt, fordi du har lange øjenløber. Okay, nu. Har jeg lange øjenløber? Ja. Det
på Instagram. Du se de der mennesker med. Og jeg kan... Og så kan jeg huske, der var den der, de der kaniner, jeg så på YouTube. But I'm the one to fall. Keep going down, down, down. We're on the seesaw. Ej, prøv lige at tage tøj ud. Det er helt glat. Er den glat? Ja, den er helt glat, ikke? Cause you ain't got nothing on but my tank and your undies. So get on the floor and just tackle me, rugby. Så får vi den her guldting. Jeg kan sgu ikke. Okay, vent. Og kig på mig. Og jeg lukker. Ja, jeg var 2006. Okay, luk. Okay. When do you think it will all become clear? Kig op. Ned, blik. Okay, kig op. Og bliv ved med at kigge op. Bliv ved med at kigge op. Okay, kig op. Jamen, det er det der. What you would do if you were the Hallo, jeg har sådan nogle knopper herude og sådan noget. Det skal jeg lige bombe med. Well, this could almost kill me. Young love murder, that is what this must be. Jeg kan ikke lide det. Det er slet ikke din sang. Nej, det er... Is it time? Green light, egotistic, battle cry. I was right, you was wrong. Called you out, finished strong. Whiskey sour lemonade, fences up my barricade. I had heart, you had spades. I can see the color. Så skal vi lige have puder. Ja. Hvad for en boks skal jeg bruge puder? I heard that you were talking shit and you didn't think that I would hear it. People hear you talking like that, getting everybody fired up. So I'm ready to attack, gonna lead the back, gonna get a touchdown, gonna take you out. That's right, put your pom-poms down, getting everybody fired up. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen. Kop det der på først, det der glimmerlimmer. Kop lige glimmerlimmer på. Bubble butt, bubble, bubble, bubble butt, bubble butt, bubble, bubble, bubble butt. How does it feel? How does it feel? Well, it feels like I'm on fire. Wake up, I know you can hear me. Make me a promise here tonight. Det er forkert. Har du flere vasker? Ja. Føler dem bedre nu. What you know about me? What you know about me? What you know about me? What you know? It said my lip gloss is cool. My lip gloss be popping. I'm standing at my. Er det så meget så Okay, for og eyeliner? kop det lige op. Ja, det kommer. Me and you, I can't concentrate. That's all I'm thinking about. All I keep thinking about. Everything else just fades. Så sagde jeg ja. Hvad har jeg ikke? Klik. Hallo. Oh my god, listen, go. Movies that we watched to pretend it wasn't winter. And everywhere we go, I can feel a subtle taste of the detail. Ja. Jo, han så. Og det er den holiday. Skæv. Øjne. Vi tager den her mascara her. Må vi se. Du ser... Ikke grim ud, mand. Alle fyrene elsker dig. Vi
Vi mangler eyeliner på det andet. Helena, det er bare... Det er også, hvor det er til tandlæge eller sådan noget. Nej, ja. Ikke pust. Hvordan gør man det her? Pust. Over venstre skulder. Pust igen. Venstre skulder. Den forkerte.